Kære lærere, for at Wi-Fi fungerer godt på jeres MacBooks, skal I have opdateret til det nyeste udgave af Yosemite. Klik på æblet i øverst venstre hjørne af skærmen heroppe. Kig på om denne Mac, og se så hvilken version der står. Den skulle gerne hedde 10.10.1. Det kan I se, min det er heller ikke det nyeste. Tryk så på softwareopdatering. Nu hopper den til App Store og kigger på, om der er nogle softwareopdateringer, som mangler. Vi kigger på Updates herovre, hvis den ikke selv hopper derover. Og jeg kan se, at der er en softwareopdatering her, som skal lade. Den trykker jeg på Update og siger hent og start igen. Og så arbejder jeg med en computer, og om et par minutter så starter computeren igen, og jeg siger OK til de forskellige ting, som kommer frem. Så skulle det gerne spille lidt bedre for os.